svaret er en vandrende pind. En vandrende pind kan sætte ild til alt. En vandrende pind kan sætte ild til alt. Især hvis den har et hoved af svovl. For så er det jo faktisk en tændstik. For så er det jo faktisk en tændstik. For så er det jo faktisk en tændstik. Tændstikker, de er pænt farlige. Tændstikker, de er pænt farlige.